Næste. Hurtigt. Og næste er klar. Der er rigtig mange måder at få børn til at lave styrketræning på. Det er jo nødvendigt med styrke. Det behøver jo ikke være kedeligt. Børnene sender breve og får klatret rigtig mange ture i ribberne. Hvis man har ældre børn, kan man jo sige, at de kun må bruge armene og overkroppen.